Mit yndlingssted er den lidt mere ukendte og glemte del af Rønne. Den gamle del af Rønne, som for rigtig mange turister er et ukendt sted, som ligger. Man kommer ikke ud af Stortorv, og i virkeligheden snyder man sig selv for lige den oplevelse og den stemning og det miljø, der er dernede, og de mange, mange, mange historier, der ligger i den gamle del af Rønne. Man skal slå et smut omkring Hjorts Fabrik for at kigge på den smukke, smukke keramik, man stadig fremstiller efter historiens anvisninger. Så jeg tror i virkeligheden, at det er jo sådan et par timer i en særlig stemning, i en særlig atmosfære, som er meget bornholmsk.